tre kvart tommers vandrør moskier. Nu har jeg så lige været neddykket i noget af alt mit lort. Hvad der egentlig lige er blevet af gnist. Sådan, så er det ødelagt. Hey, yep. Så blev det lige tid til at lave en film igen. Det vil sige så ikke lige helt endnu, fordi at jeg har en ting til at stå her udenfor, som jeg lige skal have lavet færdig først, inden jeg har tid til at lave filmen. Og nu hvis der er nogen, der tænker, hvorfor viser du så bare ikke lige det, du har til at stå udenfor, hvad det er, du laver, så vil jeg så ikke vise det, fordi at jeg tror ikke, der er ret mange, der synes, at det er sjovt at se. Fordi jeg har vist det så mange gange før. Men jeg vender tilbage lige om lidt. Så blev jeg færdig med det, som jeg lige skulle pille med her udenfor. Og fordi jeg ikke viste det, det var så fordi, at det var endnu et skilt, jeg var ved at lave. Og den her gang, der står der nemlig det her på den. Ja, det er på lørdag. Og nu imens jeg lige stiller det der skilt der på plads der, så kan I lige prøve at tænke over, hvad det der er, hvis I ikke ved, hvad det drejer sig om det der. Fik I tænkt lidt over World Cleanup Day? Og der er sikkert mange, der har hørt om det der World Cleanup Day, så det vil jeg ikke sådan snakke helt vildt meget om. Også fordi, at jeg ved faktisk ikke sådan helt vildt meget om det. Jeg skulle bare lave skiltet, fordi at forgangsmanden for det projekt herude er så Bo, som jeg er i brandinggruppe sammen med. Og han er også ambassadør for det, der hedder Plastic Change. Så han har stavlet sådan et lille spændende projekt op her til på lørdag. Som er det i hvert fald mig selv og Melanie Madigan skal deltage i. Det bliver så lidt af, at man skal ud og samle affald, og man skal høre nogle lidt sjove ting og sager. Og så er der vist nok også noget med, at man skal registrere, hvad det er for noget affald, man finder, og vist nok også, hvor man har fundet det henne, eller et eller andet. Måske kan det være, at jeg laver en opfølgning på det her i weekenden. Men nu til noget helt andet, fordi at der er nogen, der igen har været så flinke at skrive nogle spørgsmål til mig. Axel har nemlig igen været så flink at skrive et spørgsmål til mig, fordi at Axel han skal til at pille med og save nogle rør over. 27 mm rør, og det tror jeg måske, det passer meget godt med, at det er sådan, at I har 3 kvart tommers vandrør moskier. Og så spørger han så om, hvordan gør man så det nemmest? Han skrev så også noget andet, men nu vidste det jo mig her i værkstedet, at vi skulle gøre sådan noget, så vil jeg selvfølgelig lige tage den her til at stå hernede. Da, min lille metalafkortet sav, fordi at det er det med nem og hurtigt, og så bliver det i hvert fald sådan næsten lige, for at sige mig tæt på, hvis ellers den der klinge, der sidder der i, den er i orden. Og selvom det her det ikke er sådan helt vildt dyr igen, så holder sådan en klinge der faktisk rimelig længe. Hvis ellers man lige passer på den lidt, og ikke presser saven alt for meget og alt muligt andet. Men det som Axel han skriver, det er, at han har kun en vinkelsliber. Og nu ved jeg så ikke, hvad det er, Axel han skal lave. Det kunne måske være sjovt at vide det. Og igen så kan jeg sige til Axel, det kunne være sjovt, hvis du lavede en film over det. Ja. Men Axel han spurgte mig om, hvordan gør jeg lige det nemmest, når jeg kun har en vinkelsliber? Og det har jeg sådan set aldrig nogensinde sådan rigtig tænkt over. Fordi at rigtig mange gange, når jeg skal save sådan noget jern op, hvis jeg går her i værkstedet, så bruger jeg så den anden sav der. Og nu hvis jeg er på arbejde, så bruger jeg måske sådan en sav, der ligner lidt den der, eller også sådan en meget større model, hvis jeg går på værkstedet. Og også nogle gange, hvis jeg nu skal skære nogle meget store rør over, så gør jeg også et trick, som der andre, der gør. Og nu har jeg så gået sådan noget. Tænk lidt over, for nu er faktisk 4 dage siden, at Axel han skrev den besked til mig. Så det var Axel, han allerede har, for nu er det. Men nu har jeg så gået sådan lidt og tænkt over nogle forskellige muligheder, hvordan man måske sådan nemt kunne gøre det. Og det vil jeg så lige prøve at vise her. Og blandt andet også, hvordan jeg gør, når jeg skærer sådan et, eller saver sådan et rimelig stort rør over. Nu har jeg så lige smidt mit vandrør her ovenpå, ind i mine trækasser her. Og den første indskydelse, som jeg lige kom til, at man måske kunne gøre, det kunne være sådan noget lignende det her. Nemlig, hvis man har sit rør her, og så man gerne vil sætte den sådan rimelig vinkelret over, så kunne man måske tage et stykke vinkeljern og lægge ovenover. Måske lige en, der var lidt større end den her. Fordi at så, nu hvis man kunne få sådan lidt styr på det her på en eller anden måde, så kunne man måske godt komme til at save sådan og kigge lidt efter det der stykke vinkeljern der. Sådan at det måske kunne blive næsten lige. Jeg tror faktisk, man kunne være sådan
rimelig heldig og gør et godt forsøg på at få det til at passe. Men man kunne så måske også gøre noget andet. Nu har jeg så lige været neddykket i noget af alt mit lort og lavet sådan en lille opstilling igen her på min trækasse. Og det her, det kunne måske godt være sådan lidt smart. Men jeg kunne sikkert også gøre det på en anden måde, fordi jeg har nemlig også en anden idé. Fordi nu har jeg nemlig fundet to stykker træ, hvor den ene er 30 mm på den høje led, eller hvad man nu kalder det. Og så har jeg spændt op på min kasse og puttet det der stykke rør imellem. Og nu er det så kommet til at være sådan noget, der ligner det her. Fordi herhen i inden, der har vi så en liste på 30 mm til at lægge her. Og rør derinde i, og så et andet stykke træ herunder. Og ja, det er noget af en gammel palle. Og så tror jeg måske godt, alt efter hvor stor en vinkelsliber den er, man vil kunne sigte efter den her, for så få sådan en rimelig lige snit. Og samtidig med også sigte efter den her, og så få et rimelig lige snit. Og måske kunne det være en fordel, når man er kommet halvvejs igennem, og så dreje røret, men ikke sikkert det er nødvendigt. Det kommer så også igen på, hvor stor ens vinkelsliber den er. Og så hvis man kigger her i den anden ende, for ligesom at holde styr på det her rør her. Fordi at efter så bredt sådan det her stykke træ, ja, det behøves det så ikke at være, så har man det sådan lidt svært ved at få fingrene ind her bagved, så holde ved den. Og det vil så også være en bøvl, for jeg synes nogle gange det er bedst at kunne få et eller andet til at holde det, så man har begge hænder fri med sådan en vinkelsliber der. Så her bagved, har jeg så bare lige sat en fastholdertang på det her stykke træ, som så holder røret. Up, her om bagved. Og så har jeg så også lige fokuseret kamera, fokuseret tak. Sæt den fastholdertang på her. Man kunne så godt lave det meget smartere med at skrue det fast på en eller anden plade eller på sit bord eller noget, som man er fri for den der. Det kunne også godt være, at det måske var smartere at finde måske noget tyndt krydsfiner, sådan den her ligger så højt, så har man bedre plads til at kunne være der med sin vinkelsliber her. Fordi nu hvis det er sådan en 125 mm vinkelsliber, så er der ikke sådan helt vildt meget plads at rute med. Men noget andet, som man også kunne gøre, det kan jeg lige vise her, hvis jeg lige skiller det her. Fordi at, når vi så tager den her, dunk, så får mit rør herovre bagved. Hvis jeg tager den her, så falder det hele ned. Sådan, så er det udlagt. Fordi nu hvis man havde sådan en liste, man lagde her. Og nu havde jeg selvfølgelig en mere lige før, om den her så lagt den på plads. Jeg lyder mærkeligt, det har jeg gjort. Hvis man havde en anden liste her, så kunne man måske lave sådan, at man savede, hvis jeg skal finde mine fingre nu er, så man savede sådan et hak her, og et hak over den anden, så der var helt vinkelret, så man lige havde sådan et, bare sådan et lille frirum, hvor man kunne stikke klingen i til vinkelsliberen. Men det andet her med at sætte sådan et bræt herover, så skubbe røret ud igennem der, det tror jeg måske, det kunne være sådan lidt smart. Og der er måske også nogen, der kunne finde på at sige, køb sådan en fætter til at sætte din vinkelsliber op i, så man lige kan ligesom sådan en afkortersav. Men det er så det nu, hvis man ikke lige har lyst til det, så må man prøve at finde på noget andet. Og det her, det er jo så sådan tre, fire bud på, hvordan at jeg måske kunne finde på at gøre det. Og nu her, så vil jeg lige prøve lige at vise det der med, hvordan jeg gør nogle gange, hvis jeg saver et meget stort rør over med en vinkelsliber. Nu har jeg så fundet mig et stykke 75 mm PVC-rør, og nu er det så lidt træls, at røret her er brunt, men det er da så ikke nok af, fordi det var lidt sjovt, hvis den havde været hvid, men det var lige det, jeg havde. Og nogle gange, hvis jeg skal skære et stykke eller save et stykke af sådan et rør der, så hvis man for eksempel enig med sig selv om, hvis jeg kan komme her bag ved kameraet, at man siger, at jeg skal have sådan cirka 10 cm af den her. Så sætter man sit mærke der. Så hvis man så begynder at save sådan en fætter her, alt efter hvor god man er til at save, så kan man mange gange godt ende ud i, hvis det er en vinkelslib, man gør det med. Altså når man så starter ham på den ene side, så kommer på den anden side, så er det ikke altid de der to, de der riller, der de møder hinanden. Og det som man nogle gange gør, det er, at så når der så har mærket op her, så kan jeg godt finde på ham sådan cirka en fjerdedel af vejen, så mærke op igen her. Og så, når jeg så har gjort det måske 4 eller 6 gange eller andet, så lige slå et målebånd rundt omkring røret, eller et eller andet, som man ligesom har sådan en lidt lige streg at køre efter. Nogle gange så har jeg også brugt sådan noget det der plastikfis, man bruger til, når man skal pakke paller eller et eller andet. Men noget andet, som man også kan gøre, som faktisk er
rimelig nøjagtigt, er at tage et stykke papir. Nu er det her sådan en, der har lagt på gulvet, jeg har bare stået blevet trådt lidt på, og det er faktisk givet med nogle gamle kommentarer på. Og nu hvis man tager sådan et stykke papir her, og så putter rundt omkring røret her, og så får de to ender her til at møde hinanden, så kan man godt se måske her, at her er vi lidt ude af trit. Lidt. Så er det sådan rimelig nemt at lige sådan justere lidt på det med at trække lidt med det, og så man får det her papir stadig til at lægge sådan helt glat med røret. Og så får de her to lagt sammen her. Lidt. Nu er vi så endt med, at man faktisk ikke kan se, der hvor samlingen på papir der er. Og så hvis man ellers lige holder her, og så tager sin tus. Lidt. Og når jeg så fra den i munden, og så tegner en streg rundt her, så er der sådan en rimelig stor chance for, at man lige tager proppen ud i munden igen, at man kan save det der rør af, sådan at det i hvert fald er mød til et odibuli. Og nu til svar på det næste spørgsmål, fordi at Ole Nielsen har nemlig skrevet spørgsmål til mig, dengang hvor jeg lavede den der stregfætter der til den der gipsplade af. Hvorfor er jeg ikke vist ind i huset, hvordan jeg laver det der sjov der? Og det er så en god grund til. Der er så også flere gode grunde til det. Og jeg har også snakket om det før, fordi at nogle ting vælger jeg at lave film over her på min YouTube-kanal, og nogle ting vælger jeg ikke at lave film over. Og en af tingene, som jeg meget sjældent laver film om, det er inde for vores hus. Det er måske lidt mærkeligt, men sådan har jeg valgt at gøre det, fordi at som regel, så kan man ikke være i fred derinde ret længe. Og der kan måske også godt være sådan, at man ikke har lyst til at vise alle de ting, man har. Et godt eksempel på det er også en, der på et tidspunkt spurgte mig om, kan du ikke lige lave sådan en rundvisning engang på et tidspunkt, hvor du viser alt dit værktøj i hele værkstedet? Nej tak, det gør jeg ikke, fordi der har jeg nemlig hørt nogle træls historier om sådan noget der, med at man lige pludselig har en masse ting, og så lige pludselig har man det ikke. En anden ting, der er grund til, at jeg ikke viste alt det der med den der, og det inde i huset, det er jo så også, at det er som regel sådan, når jeg laver film, at så tager det måske sådan 2-3 gange så lang tid at lave en opgave, når jeg skal lege med kameraet. Og så kan man sige, at det der, det vil så være et godt eksempel, fordi så kunne jeg starte med at tage mit kamerastativ, som står lige her ved siden af, slæb ind i huset, stille det op, sæt kamera på, hvis jeg tegner en streg eller et eller andet, så bagefter kunne jeg tage det kamerastativ, og så slæbe det her ud i værkstedet eller udenfor, fordi at, jeg ikke er så interesseret i at stå og skære sådan en gipsplade over inde i huset. Og så bagefter, så kunne jeg så tage mit kamerastativ, og så slæbe det ind i huset igen, for at vise, at nu sætter den der gipsplade op, og så skruer den fast. Og så bagefter, så kunne jeg så tage mit kamerastativ, og så slæbe det her ud i værkstedet eller et andet sted engang mere. Og det tager tid, sådan noget. Så nogle ting vælger jeg at vise her på YouTube, og andre ting vælger jeg at lade være med at vise. Mange af tingene mest fordi, at det tager sådan en pokkers tid at lege med det der kamera der. Og jeg synes, at det der med lige sådan hurtigt at vise det her i værkstedet, sådan med den der, og så lige en close-up af den der gipsplade der, det var meget hurtigere. Og jeg tror måske også, at de fleste fandt ud af, hvad meningen med det var. Så er det. Men en anden ting, jeg lige kom til at tænke på, det der med, som Axel han spurgte mig der med at save de der rør over. Det kunne måske være det der trick der med det der stykke papir, og også godt kunne bruges på sådan nogle små rør. Men nu kan det være, at Axel han ville være så flink og melde tilbage, om han har fået det gjort, inden jeg var så langsom at få lavet en film over det. Eller om han måske har fundet en eller anden genial trick, som jeg ikke har tænkt på. Og det var det for i dag. Ha! Så er det ikke helt slut at give dig, fordi at jeg kom lige til at huske og glemme noget, fordi at nu kan jeg ikke huske, hvem det var. Fordi der er en eller anden, som spurgte mig her for ikke så længe siden om, hvad der egentlig er blevet af Gnist. Ja, lige nu så er han væk. Og som jeg også sagde på et tidspunkt, nu hvis I ser alle mine film her på YouTube, så har I bestiftet bekendtskab med Gnist, siden I så ham sidst her i værkstedet. Om Gnist vender tilbage igen, det ved jeg ikke helt. Måske. På et eller andet tidspunkt. Men jeg er ikke sikker. Nej.